Nu er næsten alle havens roser sprunget ud, og så synes jeg, det er på plads med en lille videorundtur. Fordi det giver en lidt anden fornemmelse end bare at poste en masse billeder, som jeg også har gjort tidligere. Her ser vi en af havens gule roser med afsindig mange knopper. Den bliver bare så flot i år. Sand overflødighedshorn af blomster. Helt fantastisk. Herover på den anden side er den flankeret af endnu en gul rose. Den er lidt mindre, men blomstrer mindst lige så flot. Den er da yndig. Og herover langs husmuren, der har vi de lyserøde roser. Og her er en, jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder. Det er en, jeg købte engang for lille bitte i Netto. Og den har udviklet sig rigtig fint. Stor og flot er den blevet. Herover en af de få planter, der rent faktisk var her i haven, da vi overtog huset. Den har vi sidenhen sådan opstammet lidt. Ikke med vilje, men sådan har den nu engang udviklet sig. Det ser sådan set også meget fint ud. Så går vi lidt hen ad husmuren forbi de fine petunier over til havens pride and joy. Min store, flotte Queen Elizabeth, som jeg har fået af min svigermor. Og hver eneste år, den blomstrer, taler vi om, hvor fantastisk den er. Og det, man ikke får med her på videoen, det er den her helt vidunderlige duft. Altså, så bliver det bare ikke bedre og mere sommeragtigt. Sidste år lavede jeg et decideret rosenbed. Det er et eksperiment i den her del af bedet. Helt klassisk med lavendler. Og der har jeg så sat 4 forskellige roser. Den ene gik til i vinter, desværre. De 3 andre har det okay. Og jeg har så bundet dem op, ligesom Claus Dalby anbefaler for at få flere skud. Man kan allerede se her, at det rent faktisk virker. Så det er jeg meget spændt på. Den tredje rose er jeg faktisk også spændt på. Den gemmer sig hernede. Og jeg tror faktisk, at det er et rodskud, og ikke den rigtige rose. Men den får lige en chance, og så ser vi, hvad der kommer frem. Hvis jeg ikke er tilfreds, kan jeg jo altid hive den op. Men det var så en lille rosenrundtur. Jeg vender tilbage, når der er lidt mere at vise.